David, en fantastisk fodboldkamp, må vi sige. 5-2 bliver det til os. Hvordan så du den ud fra trænerbænken? Jeg så det samme, som jeg tror alle så, at AGF-hold der spillede et fantastisk hurtigt pasningsspil op igennem banen. Vi var helt fantastisk på bolden i dag, og fik virkelig det frem, som vi har arbejdet med hele året. Det var dejligt. Det var i dag, det kom frem i fuld flor, og vi havde en energi på holdet, og det var fantastisk. Nu har vi snakket meget om, at de her seneste to præstationer mod henholdsvis Helsingør og mod Hobro, det har ikke været godt nok. Og nu går vi ind og leverer en indsats som i dag. Hvad siger du til det, at drengene leverer? Jamen, for det første så skal deres træner tilgive dem for, at de har i to kampe haft måske ikke den fulde power. Fordi det, jeg har selv spillet, jeg ved godt, hvad det handler om. Jeg vil så også sige, at vi har arbejdet hårdt i den her uge her på at komme tilbage, og det er der ingen tvivl om. Men spillerne har gjort det fantastisk, og det var rigtig dejligt. Og så må jeg bare igen sige, at det er jo næsten, at man skal stå på Silkeborg Stadion og så få gåsehud. Det havde jeg ikke lige forventet, at det skulle, men når man løber ud til sådan en kamp her, som resten af Danmark er betegnet som sådan lidt transportetap, og så se, at der er 1000 mennesker fra Aarhus, der er mødt op her for at støtte os. Så jeg er helt sikker på, at de også var med til at inspirere spillerne ude på banen, fordi det var endnu en gang fantastisk.